Ja, metal. Au. Okay, jeg røg lige ned på 40, 39, 7, 6, 5, 4, 33, 32. Leading critically. Har du lagt din sovepose? Godt inden du dør, mand. Det var fordi, du gik ind bag ved mig. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og død. Jeg kiggede lige på dig, du faldt så. Oh my god, det er så skønt.